historie- eller samfundsopgave skal du ofte inddrage analyse af kilder fra samtiden. Det er disse kilder, der kan gøre din opgave levende at arbejde med, og som kan give dig topkarakter for opgaven. Men hvordan er det lige, du får fingrene i oprindelige kilder? Hvis dit emne tager udgangspunkt i Danmark og danske forhold, er Mediestream en guldgrube at finde kilder i. Her kan du nemlig finde digitaliserede danske aviser langt tilbage i tiden. Og nogle af dem kan du se i sin fulde tekst med alle artikler og annoncer på skærmen lige til at bruge i din opgave. Avisernes artikler kan dokumentere, hvad der egentlig skete og hvordan det opleves. Det er øjenvidneberetninger. Her kan granskes i tidens begivenheder, holdninger, tendenser og personer. Annoncer kan fortælle om priser, udbud og efterspørgsel. Der er simpelthen tale om en scanning af millionvis af gamle aviser, som gennem tiden er bevaret af danske biblioteker, og som er gjort søgbare i Mediestream, så du kan finde lige det, der er interessant for din opgave. Der er virkelig mange aviser, både landsdækkende og regionale. Der er fri adgang for alle til at søge i Mediestream. Men du kan kun få adgang til selve avisen, hvis den er mere end 100 år gammel. Det skyldes ophavsrettigheder. Hvis avisen er ophørt, de såkaldte ejerløse aviser, er der dog en mere mulighed for adgang til nyere tids aviser. Mange biblioteker abonnerer nemlig på ca. 67 avistitler, som er ophørte. Så her kan du i nogle aviser komme helt tilbage fra 1749 og op til 2001. Det kræver dog, at du møder op på biblioteket og søger på bibliotekets PC. Du kan se, om dit bibliotek giver adgang på Mediestreams hjemmeside. Du finder Mediestream på adressen mediestream.dk. Foruden aviser indeholder Mediestream også radio- og tv-udsendelser fra danske kanaler, tv- og biografreklamefilm. Så når det kun er aviser, du ønsker at søge i, er det en god idé at klikke på fanen aviser. Nu kan du se, at du søger i flere millioner avissider. Du kan vælge kun at søge i det, du kan få adgang til hjemmefra, altså det, der er ældre end 100 år. Men hvis du leder efter stof, som er nyere end 100 år, får du flest hits ved at søge hele mængden. Så kan det være, at du kan finde noget i de ophørte aviser, og dermed få adgang ved at gå på biblioteket. Du kan få overblik over alle de ejerløse aviser, altså dem, hvor du kan se indholdet, hvis du møder op på biblioteket, ved at klikke på fanen Info. Og vælge ejerløse aviser. Her kan du for eksempel se, at du kan få adgang til den landsdækkende avis Aktuelt i en periode fra 1871 og helt op til 2001. I næste video i dette kursus kan du få tips til, hvordan du søger efter relevant indhold til din opgave i Mediestream.